Det blev tid til en gyser, fordi i den her del af stoffet, så er der vældig gode muligheder for at få skruet hovedet forkert på, og der er nok også nogle onde ånder, der skal uddrives. Allerførst, så er det tid til en postgyser, fordi når man kigger på postkorrespondanceproblemet, så kan man altså godt komme til at falde i, og det sted, hvor rigtig mange falder i, det er, hvis når man kigger på sådan en samling postbrikker. Og man skal lede efter en match. Så kan man finde på at sige, jamen, i en match, der må jeg kun bruge hver brik én gang. Jamen, hvis det var tilfældet, så var det meget nemt at finde ud af, om der var en match. Fordi der er kun endelig mange muligheder så. Grunden til, at postkorrespondanceproblemet er uafgørbart, er i virkeligheden dybest set, at brikkerne kan bruges vilkårligt mange gange. Det er det, der er problemet. Det er det helt centrale at forstå her. Brikkerne kan bruges vilkårligt mange. Det er selvfølgelig ikke et argument for uafgørbarhed. Hvis der er nogen, der tænker, jeg siger bare det her, eller jeg skriver bare det her, så er jeg nok rigtig god. Men der skal vise uafgørbarhed ved reduktion. Men det vigtige er at forstå, at brikkerne kan anvendes vilkårligt ofte. For ellers ville der kun være endelig mange kandidater til en match. Og så er det tid til den anden del af gyseren. Det er en skovgyser. Fordi der er vældig mange, der samles ude i skoven, når talen falder på reduktioner. Der er vældig mange, der har denne skovindsigt. De siger, jamen, en reduktion, det er en funktion. Der er en til en. Hvorfor det? Jo, fordi reduktioner, de er trofaste, det vil sige, at x element i A, hvis kun hvis f af x element i B. Det er vel nok en interessant indsigt. Der er desværre en lille problem med den. Den er forkert. Hvorfor er den det? Ja, hvad vil det sige, at en funktion er 1 til 1? Det betyder, at for alle x og for alle y, jamen så gælder det, at hvis nu at x er forskellig fra y, jamen så bliver deres funktionsværdier også forskellige. Og det er noget andet, end at være trofast. Her er et lille eksempel. Hvis man stadigvæk gerne vil være ude i skoven. Her er en funktion. F defineret ved, at den giver 1, hvis x er lige med 0, 0, eller x er lige med 1, 1, og så giver den 0 ellers. Og f, det er en reduktion fra a, som er sproget bestående af strengene 0, 0 og 1, 1, til sproget b, som er sproget bestående af den lille bitte streng 1. Det er fuldstændig klart, håber jeg, at x den ligger i A, hvis og kun hvis f af x ligger i B, men hvis jeg tager f på 0, 0, så får jeg den samme værdi, så hvis jeg tog f på 1, 1, så f er i hvert fald ikke 1 til 1.
så vil I ikke nok godt komme ud af skoven. Det gælder ikke, at en funktion, der er en reduktion, er en til en. Der er mange, der samles ud i skoven for at sige det, men det passer faktisk ikke. Den sidste ting, jeg vil sige i gyseren, det er, det er tit sket, at når man har spurgt studerende om det her resultat, det lille korrelar, som siger, at hvis A reducerer til B, og A er uafgørbar, jamen så er B også uafgørbar. Tit, når jeg spurgte studerende, er det her et vigtigt resultat? Så siger de, nej, det er bare et fjollet lille resultat, som du tager med for ingen verdens, til ingen verdens nytte. Glem det. Dette er det nyttigste resultat, der er overhovedet i kurset. Det er det resultat, vi bruger hele tiden. Hele tiden, hver eneste gang, vi skal vise, at et sprog er uafgørbart, så bruger vi det her. Vi tager udgangspunkt i et sprog A, som vi ved er uafgørbart, og så laver vi også en reduktion til B, og så får vi vist på den måde, at B er uafgørbart. Så det her, det er det nyttigste resultat, vi bruger det hele tiden.